Dagens tekst omhandler det overordnede tema Arete, og det er altså menneskets erkendelse og forståelse af det etisk rigtige, og derfor evnen til at handle efter det. Teksten omhandler så den her diskussion mellem Protagoras og Sokrates, hvor Protagoras han så beskriver sin holdning gennem en myte. Fra gudernes side har man givet forskellige dyr forskellige evner. For eksempel har vi løven Døj. Han er stærk og hurtig. Andre dyr fik således også andre evner, for eksempel det at kunne flyve. Her ser vi sommerfuglen Frederik. Tilbage stod nu mennesket, uden at have fået nogen evner. Det var ikke godt. Man måtte nu sætte Prometheus på sagen, for Epimetheus havde fejlet, da han skulle fordele evnerne. Prometheus gik derfor i gang med at stjæle fra guderne. Han stjal visdom fra Athene og håndværk fra Hephaistos. Man havde dog stadig et problem, for selvom man havde givet menneskerne de her evner, vidste de stadig ikke, hvordan de skulle opbygge et samfund. Med deres evner havde menneskene nu en forbindelse med guderne. Derfor var det også dem, der troede på guderne og bad til dem. Her ser vi Hermes. Hermes blev udpeget af Zeus for at skænke menneskene henholdsvis blod og retfærdighed. Således ville de nu kunne opbygge det perfekte samfund. Vi ser altså her i myten, at Hermes han giver alle mennesker blod og retfærdighed, sådan så alle de ligesom skal kunne deltage i samfundsfaglige debatter. Men derimod så ser man jo på dyrene, at det er forskelligt, hvilke evner de får, men her er der altså tale om noget universelt, der er for alle.